Hej folken, så velkommen tilbage. Den her video den bliver på dansk, fordi den vil blive lidt lang og lidt for uoverskuelig. Og det kommer så af, at jeg har ikke lagt noget op i lang tid. Og af den årsag, at den 29. marts, der er jeg involveret i et trafikuheld. Lang historie kort, så ender det med, at motorcyklen bliver totalt skadet, og jeg havner på hospitalet med brækket håndled, brækket arme, forstuet knæ, ankel, skulder, slået hofte, slået hovedbund, slået nakke, brækket tommelfinger, forslået hele venstre side. Kort sagt er jeg blevet rykket godt rundt, som en bamse i en fucking tørretumbler. Det der sker, det er, at jeg kører på Isterødvejen. Jeg kører af Hillerød motorvejen af på Isterødvejen mod Fredensborg. Ved første T-kryds kommer der en Tesla ud fra Tulstrupvej fra højre side af. Teslaen viser sig at sætte farten ned, da den når til sine hejtænder. Og det tager jeg jo som tegn på, at vedkommende i bilen har i hvert fald observeret mig. Så jeg holder min fart på de 70 km/t, jeg må køre, og fortsætter lige ud. Og lige i det, der kører hun så ud foran mig. Og det sidste, jeg husker, før ulykken sker, før jeg rammer hende, det er, at jeg ser hendes nakke. Jeg ser ikke hendes ansigt, jeg ser ikke siden af hendes ansigt, jeg ser hendes nakke. Og viser sig, hun har jo slet ikke orienteret sig, hun har slet ikke set mig. Jeg brager direkte ind i hende, smadrer hele fronten ind i hendes venstre side, smadrer hendes trækaksel foran, så begge hendes forhjul står nu ind mod hinanden. Jeg bliver slynget af motorcyklen hen over bilen, over på den anden side, ruller rundt ude på asfalten derude. Og jeg er vågen under hele styret. Jeg kan mærke, at jeg har vanvittigt ondt i hvert fald venstre arm. Mit venstre knæ gør ondt på hofte, hele venstre side gør pløkhammerne ondt. Han hjælper mig op at stå, og så får jeg humpet mig ind til siden ud på græsset, hvorefter han så hjælper mig med at få hjelmen af. Da jeg så ligger der og kan se, at venstre arm sidder ikke som den skal. Jeg kan jo se igennem ærmet, kommer hertil, og så i stedet for at gå lige ud, så knækker den skråt nedad. Og jeg ved bare indeni, at det er helt forkert, det der. Der går 30 sekunder, så kommer politi, ambulance, skal give mig noget smertestillende og noget bedøvende. De går i gang med at klippe bukser og jakke op. Der tænker jeg bare, fuck, skal jeg se på den her arm? Skal jeg ikke se på den her arm? Fuck, gud, hvordan den ser ud. Jeg er fucking nervøs. Jeg er ikke rigtig bange, jeg er bare nervøs for, hvordan armen ser ud. Ja, det er en mærkelig følelse. Men de får så klippet jakken op, min skjorte op, og kan så se håndledet herfra knækker den vej nedad. Men den går den her vej ned, og så sidder det sidder hernede. Og lige da jeg kigger, der tænker jeg, nu skal jeg ikke se mere. Og samtidig med det, så har der ambulanceredderen begyndt at stikke mig til højre og venstre i højre arm, fordi han skal finde en eller anden åre eller en vene til at kunne smide bedøvende, så smide i mig. Derefter så går jeg ud som lys, og så vågner jeg semi op inde i ambulancen, og jeg tror kraftigt, at jeg er død, fordi jeg kan ikke afstandsbedømme, jeg ved ikke, hvor jeg er, jeg har ikke set loftet af ambulancen før, jeg aner ikke, hvad jeg laver, jeg kan ikke bevæge mig. Så det hele er bare lys og korridorer og lyde og rystelser, og alligevel kan jeg ikke bevæge mig, og så falder jeg i søvn igen. Og derefter så vågner jeg op inde på ride, ved jeg skal ind og have røntgenfotograferet min fod, og bliver så kørt ned på traumacentret bagefter, hvor jeg så får at vide, hvad der er sket. Det viser sig så, at jeg ved det styrt der brækker begge tommelfingre. Jeg brækker begge radiusknogler i underarmen og skal så opereres for selv samme, som I nok kan se her. Jeg får så sat titaniumskinner ind i armene og cirka 10-11 skruer i hver arm til at holde lortet på plads. Og så har jeg fået et ordentligt tryk i hovedbunden. Nu er der så gået 5 måneder, og på de 5 måneder har jeg siddet med rigtig meget genoptræning, ergoterapi, fysioterapi, operationer. Venstre arm ser ikke så godt ud. Den er måske så smadret indeni, at den ikke vil hele ordentligt, og jeg nok skal have skinnen i resten af livet. Det er jo fedt. Det har gjort, at jeg ikke længere kan være tømrer. Fordi jeg sidder til 3 måneders samtalen med kirurgerne, hvor de så siger, at det gode er, at du begynder helt stille og roligt, i højre arm i hvert fald, venstre arm, må vi lige se. Og at du kan få i hvert fald førligheden tilbage. Det kan godt være, at du ikke kan få fuld mobilitet tilbage, men du kan i hvert fald føre hænderne, fingrene, armene og resten af kroppen også. Men på grund af skadens omfang i håndledet,
knoglerne i håndledet, brysken, sener, bindevæv, så vil de stærkt fraråde mig og fortsætte som tømrer. Den slår hårdt. Jeg har kun været tømrer, Svend, et år. Jeg blev færdig som tømrer den 23. marts 2024. Og den 29. marts 2025 sker ulykken. De siger jo selvfølgelig til mig, at hvis du har lyst til at fortsætte som tømrer, skal du gøre det selvfølgelig, så fremt at du kan udføre arbejdet sikkert. Grundet arbejdets generelt slid på kroppen, så vil det forøge chancen for slidgigt i en meget, meget tidlig alder. Hvis jeg ikke fortsætter som tømrer, men tager et mindre belastende arbejde, hvor jeg slapper lidt mere af, ikke bevæger mig så meget og ikke udfordrer de skadede dele af kroppen. Det værste scenarie er, at jeg kan få slidgigt i en alder af 45 til 50, altså om 10-15 år. Hvis jeg vælger at fortsætte som tømrer, så vil jeg jo bare fremskynde processen rigtig meget, og så vil slidgigten træde ind allerede om måske et par år. Så vil håndledene begynde at blive stive, begynde at gøre det ondt. Jeg vil ikke have mobilitet, slet ikke have fleksibilitet. Funktionen vil stadigvæk være der, men at have slidgigt som en 75-årig i en alder af 40. Ja, den tung. Nå, ja. Hvad gør jeg nu? Og hvorfor vil jeg fortælle det her? Jeg tror, jeg vil fortælle det her af flere årsager, og den første mest åbenlyse årsag er, at jeg skal ud med tingene. Jeg har gået fucking lang tid og tænkt over det her, og jeg har gået i lang tid, i mange måneder, og været frustreret og ked af det over, at hele mit liv er blevet vendt op og ned på hovedet. En tredjedel af mit liv er blevet taget fra mig. Det er ikke sikkert, at jeg kan styrketræne mere, jeg kan ikke klatre mere, det kunne jeg godt lide. Friluftslivet stadigvæk være der, og jeg har overhovedet ikke givet op på motorcykel endnu. Tværtimod, jeg vil fandme gerne ud og køre motorcykel igen. Rigtig meget andet. Det kommer jeg aldrig til at gøre. Den anden grund til, at er fordi, at jeg synes, vi skal gøre vores medmennesker i trafikken opmærksomme på hinanden, og specielt motorcyklister. Sæsonen var ikke engang startet, og jeg kom til skade, men af samme årsag skal vi også være ekstra varsomme, fordi sæsonen netop ikke var startet. Så er folk ikke almindelige bilister er ikke opmærksomme på motorcyklister, fordi vi har jo været vinterhi i en 4-5 måneder. De er ikke helt vant til at blive kørt på vejen, så de er ikke vant til at holde øje med at stå ud. Så jeg synes, at vi skal være med til at huske på, at der er tohjulet derude, som er lidt svære at få øje på. Stop nu op. Lyt nu efter, om der kommer en motorcykel. Og desværre, de nye EU-regler gør, at vi skal være mere stille på vejen, og vi skal passe mere på vores medmennesker. Men havde vi nu haft lov til at have en udstødning på motorcykel, som larmer lidt mere, så kunne det være, at hun faktisk havde hørt mig. Så kunne det faktisk være, at jeg ikke sad i den her lortesituation mere, fordi at min motorcykel har haft lov til at larme lidt mere. Vi bliver alle sammen opmærksomme på, vi kan høre en eller anden høj, vinende motorcykellyd derude et eller andet sted. Men vi kan ikke se det. Men vi bliver opmærksomme på det, fordi vi kan høre det. Så venter vi på, om den kommer kørende her forbi. Så det synes jeg, det synes jeg faktisk er noget, vi skal kæmpe for. Tag fucking ned med og sætte en udstødning på. Selvfølgelig skal den være EU-godkendt, men det skal heller ikke være en fuldstændig lydløs bike. Fandme gør dig opmærksom på dig selv. Sæt noget lys på cyklen. Giv dig selv nogle farver. Sørg for, at der er lyd på. Og når du kommer ud til sådan nogle kryds, hvor du er i tvivl om folk, de har tænkt sig at overholde deres vigepligt, dyt med fucking horn. Det kan godt være, at det er til gene for andre. Det mindste bliver du hørt. Og så kan du forhåbentlig undgå en rigtig lortet situation til mig. Og den sidste ting, jeg laver den her video, fordi at jeg tror, jeg ikke er den eneste, der sidder derude, der har oplevet det her. Jeg har brug for at snakke med mange omkring det her. Professionelle som personligt, venner, familie, min chef, fremmede nærmest. Hvis du derude har oplevet det samme, en der har været ude i uheld, eller har selv været et uheld, og sidder i en bedre forhåbentlig situation end mig, eller værre, så for det første, du er selvfølgelig ikke alene derude. Der sidder en lige her. Og for det andet, jeg vil godt snakke med folk om det. Om det så bare er at snakke om det, få hjælp til, drøfte, hvordan jeg håndterede det, hvad jeg gjorde af praktiske ting bagefter med hensyn til forsikring, tabt arbejdsfortjeneste, svie- og smertetillæg, whatever den skulle være, advokatsamtaler, pis og lort. Hold kæft en gang hovedpine, der kommer af det lort bagefter. Og det er ikke kun af, at du har slået dig, og nu skal opereres. Du mister dit arbejde. Højst sandsynligt, du skal på dagpenge. Din økonomi kommer til at svinge. Døje med overvejelser omkring advokater, forsikringer, din motorcykel, dit tøj. Jeg har været så heldig, at jeg har en kæreste, der har taget sig rigtig godt af mig, og jeg har nogle forældre, og jeg har nogle venner, der også har været rigtig gode til at hjælpe mig. Hvis du derude har det samme, så fedt. Brug dem. Jeg er aldrig bange for at række ud. Men hvis du ikke har så meget at trække på, så skriv, fordi jeg vil sgu godt hjælpe folk, der sidder i sådan en lortet situation her. Jeg synes ikke, man skal sidde med det her alene. Det er vanvittigt tungt. Lange nætter, hvor hvis du ikke har nogen at være sammen med, så kan det godt blive rigtig lange nætter, hvor du bare skal sidde og tude dig selv i søvn.
Ingen vitale dele er blevet skadet. Rygsøjle, nakke, hoved, indre organer, ingen blødninger, intet knækket. Alt ser godt ud. Jeg skal ikke miste den modet. Vi skal ud og køre igen, skal jeg helt klart. Det bliver ikke den samme cykel. Jeg kommer ikke til at købe en Yamaha XSR. For den vil kun give dårlige minder om... den vil kun indeholde en masse dårlige minder. Trods det var en mega fed cykel. Jeg skulle have en ny bike nu her. Jeg ved ikke, hvad det bliver. Jeg håber, du kan bruge det til noget. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Husk at passe godt på hinanden derude. Husk at sørge for, at alle er med. Husk at sørge for, at alle bliver set. Husk at sørge for, at alle bliver hørt. Og ikke mindst, husk at sørge for, at du selv bliver fucking hørt. Sørg for, at du bliver hørt. Sørg for, at du bliver set. Tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, smid en kommentar. Nu skal der nok snart komme flere videoer op. Ses mennesker.